Her er fire tips, som vil forbedre dine billeder og dine fotos markant. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Det her er fire tips, som hvis du ikke allerede gør dem, så bør du virkelig, virkelig implantere dem, fordi de er så essentielle i at fotografere. Men det er samtidig også fire tips, fire ting, som jeg kan se, at selv erfarne fotografer nogle gange gør forkert, nogle gange laver som fejl. Og det er bare ting, som er rigtig, rigtig vigtige. Her kommer nummer et. Nummer et. Vinkel. Vinklerne er så sindssygt vigtige, når du fotograferer. Og der er rigtig, rigtig mange, også erfarne fotografer og amatørfotografer, som tager et billede, hvor de bare står direkte op fra og skyder ned på, hvad det er, de nu skal tage. Og det er så forkert, som du overhovedet kan gøre det. Det bliver bare ikke noget særligt godt billede, i stedet for at du lige gør dig den smule umage og går ned i knæ, så du står øjenhøjde med det barn, du skal tage billede af, eller det produkt, du skal tage et billede af, for det giver så meget mere. Det skaber så meget mere stemning, at det ikke bare er en flat græsplæne, du kan se ned i, eller en flad vej, eller det er bare et flat bord, du skyder ned i, men du kommer lige præcis ned, hvor du kan se en dybde i billedet, og hvor der bliver en stemning ud af det. Det har så meget at sige. Samtidig er det også et spørgsmål om, at nogle gange skal tage nogle af de vinkler, som ingen andre tager. Stil dig op og se på, hvad det er for et produkt, eller det her menneske, eller bygning, eller hvad det er, du skal tage, og sige, okay, hvordan kunne jeg tage det, så det blev anderledes, så det træder ud af, så det bliver noget andet end alt det, alle andre tager. Hvordan kan jeg tage det? Skal jeg tage det direkte op fra? Skal jeg tage det nedefra? Skal jeg tage det fra siden af? Skal jeg finde en eller anden vanvittig vinkel? Kan jeg gå op på det her hustag, og så tage det billede af det her hus, jeg gerne vil tage billede af? Det er et spørgsmål, om nogle gange se de andre vinkler, andre ting, end det alle andre tager. Alle de andre vinkler, som alle andre tager. Det var mange vinkler på en gang. Så et spørgsmål om, tænk over, om den her vinkel, om der er en vinkel, som vil være specielt genial, når du tager det her produkt, det her hus, det her menneske, eller hvad det er, du tager billeder af. Og tænk altid over, når du kommer ned i øjenhøjde med, hvad det er, du enten tager billeder af, så bliver det som oftest bare et meget, meget bedre billede. Nummer to. Få dybde i billedet. Der er så mange mennesker, der bare tager et billede fladt af ingenting. Men prøv en gang at skabe dybde i det. Hvis du er ude at tage billeder af events eller bryllup eller noget, så gå hen over skulderen på folk og tag et billede hen over skulderen, så du får en dybde i det. Så får den her slørede ting, der rammer billedet ind. Eller du kan sågar lige meget, hvad det er, du tager billeder af. Så stik din finger ind foran og tag billeder igennem fingrene, fordi det at der kommer en, at du skaber dybde i billedet, skaber også stemning. Og gør bare billedet for den her lightness, som helt specielt, som gør billedet bare særligt. Så prøv altid at se, om du kan skabe en dybde i det. Det kan også godt være, at du bare placerer personen et sted, hvor der er en lang gang bagved, eller der er andre mennesker bagved, som kan bløse ud, og på den måde skaber dybde. Men som oftest, hvis du kan få et eller andet, der står foran, og den person, den genstand er skarp bagved, så skaber du altså noget, som er super smukt. Nummer 3. Lys er alting. Lys er så vigtigt. Det er det, vi arbejder med som fotografer. Det er det, som kameraet arbejder med. Det er lys, der bouncer tilbage og ind igennem din linse, der gør, at du får et godt billede. Og derfor er lys så vigtigt. Det er hamrende vigtigt. Så hvis du ikke har fotolamper, så prøv en gang at få fat i nogen. Så må du skulle spare sammen til dem, eller hvad det er. Og alternativ, gå ud i Bilka, gå ud i Silvan og køb en arbejdslampe, 2-3 arbejdslamper. Du kan mange få dem, hvor de har en dagslyslys, en Kelvingrad, som er dagslys, og det gør, at du får et smukt, klart, rent lys. Og de kan faktisk godt bruges, og det er nogle gange meget godt at starte ud med, fordi de kan være svære at bruge, og du skal mingalere dem meget mere, så du skal bruge tid på at indstille dit kamera, indstille lyset, hænge papir nede foran, så det blører lyset en smule. Alle de her ting, som gør, at man lærer en masse om lys. Og hvis du ikke har lamper, hvis du ikke kan få lyset hen til dit kamera, så må du bringe kameraet hen til lyset. Så gå hen til vinduet, rul op for gardinerne, og lad der komme så meget lys ind som muligt, og tag billedet der. Eller hvorfor skal du tage det lige nu? Kunne du ikke tage det på et tidspunkt? The Golden Hour for eksempel. Der er masser af apps, der viser, hvornår The Golden Hour er. Og hvis du ikke ved, hvad Golden Hour er, så gå på YouTube, for der er masser af videoer, der fortæller om, hvad The Golden Hour er. Og så gå ud og tage billedet lige præcis på det tidspunkt. Golden Hour, specielt i byerne om morgenen, om sommeren, hvor lyset står næsten sådan helt vertikalt igennem byen, ind igennem gaderne, der kan du få nogle super, super smukke billeder. Og det kan godt være, at du skal tage det her husbillede lige præcis på det tidspunkt.
Og hvis du ikke har lys nok, jamen så gå udenfor. Som oftest, i hvert fald hvis det er dagslys, så er der langt, langt mere lys udenfor. Og det gør ikke noget, at der er skyer på himlen, for det gør det kun bedre. Rigtig mange gange, når man kommer ud som fotograf, så siger folk, at det er lidt overskyet i dag. Er det rigtig godt at tage billeder i dag? Ja, det er super godt at tage billeder i dag. Fordi når der er skyer på himlen, så fungerer det næsten som en stor softbox. De blører lyset ned, så det ikke bliver så kraftigt. Ikke får så nogle skarpe skygger, men du får bare det her smukke, jævne lys. Nummer 4, sidste tips, som kan forbedre dine fotos. Skab miljø i det, du tager billeder af. Stil noget bagved, stil noget foran. Skab et eller andet, der giver noget stemning. Det behøver ikke være det, der er i fokus. Det kan bare være et eller andet, som blører ud i baggrunden eller ligger ved siden af. Men skab stemning, fordi det er det, vi arbejder med som fotografer. Og det er lige meget, om du er krigsfotografer, skal skabe en bestemt stemning, vise nogle bestemte ting i en krig, eller om du er reklamefotografer, skal skabe en anden stemning. Men det er stemninger, vi arbejder med. Det er det, vi laver som fotografer. Så tænk over, hvad kan jeg putte ind i som skab, som uddyber den stemning, jeg gerne vil have, som understreger den stemning, som jeg gerne vil have. Det her var 4 tips, som jeg håber rigtig meget på, du kan bruge. Hvis du ikke bruger dem allerede, jamen så prøv at lege med det, implantere det, fordi det er sindssygt vigtigt, og det kan forbedre dine fotos mega, mega meget.